operate around the ash and operate safely. USA's præsident Obama indledte i dag en rundtur til flere europæiske lande, og han begynder med Irland. Obama har i dag holdt møder blandt andre med den irske premierminister Enda Kenny for at diskutere de alvorlige økonomiske problemer, som Irland altså står med. Senere i dag skal Obama besøge en lille landsby, Moneygall hedder den, hvor Obama selv har rødder. Efter sigende så skulle hans tip-tip-oldefar stamme fra den her by. Ola Terkelsen, jeg kan forstå, at nærmest så vrimler fætrene nu altså frem. De påstår alle sammen, de er i familie med Obama, eller hvad? Ja, og det er fordi omkring 1850 udvandrede der en mand, der hed Fulmouth Kearney til USA fra Irland, som mange, mange millioner andre gjorde på det tidspunkt og senere. Og han skulle altså være tip-tip-tip oldefar til Obamas mor. Og det er blevet meget populært at sige, at man var i familie med denne mand, og i alle 300 vil møde op for at møde ham, når han kommer lidt senere i dag. Og Obamas besøg i Irland er ganske specielt, ikke mindst fordi båndene mellem de to lande er historisk set meget tætte. Hvorfor er de det, Ulla? Det er blodbånd. Det er fordi, der ikke er nogen irer. Jeg har aldrig mødt en irer, der ikke har tætte forbindelser, familieforbindelser til irer i USA. Og hvis du spørger amerikanere nu også, så vil de næsten alle sammen et eller andet sted have irske aner. Det er to lande, som er tæt forbundne. Ikke bare følelsesmæssigt, men også med blodets bånd. I dag begyndte regentparet.